3-4 er den isotropiske inspektion af luften, i virkeligheden ekspansionen af røggassen. 4-1 er den isokoriske tryksætning ved afkøling af luften. I virkeligheden udstødning af røggas og indsugning af frisk gasblanding. I en 4-taktsmotor så bruges der selvfølgelig ekstra omdrejninger. Men forstod I det? Bogen er teksttung og ærligt talt lidt kedelig. Vi har alle prøvet det, men spørgsmålet er det nok bare at kunne læse? Eller skal vi også kunne forstå, fortolke og perspektivere teksten? Forestil jer dette øjeblik. En 5. klasse sidder bøjet over en grå dansk bog. Eleverne vender sider, eller i hvert fald nogle af dem gør. Men blikkene vandrer. En tænker på sin snapscore, en anden på TikTok-lyden, der sidder fast i hovedet. En tredje på spillet, de skal hjem og fortsætte. Og vi spørger os selv, hvorfor er det så svært for børn at koncentrere sig om en tekst? I dag taler vi meget om literacy, men spørgsmålet er det nok bare at kunne læse ordene? Eller skal eleverne også kunne forstå, perspektivere og genkende sig selv i teksten? Hvis vores materiale ikke taler ind i elevernes virkelighed, så bliver læsning en pligt, ikke en kompetence. For elever i dag lever i en verden, hvor de er eksperter i noget, vi sjældent anerkender i skolen. Deres out-of-school literacy. De er mestre i at afkode emojis, memes, edits, reaktionsvideoer, kampzoner i Fortnite, relationer på TikTok i 15 sekunders bidder. Det er literacy. Det er tekstforståelse. Bare i nye modaliteter. Men skolen giver stadig mest plads til den samme lineære, teksttunge bog, som for 40, 60, ja næsten 80 år siden. Og det leder os til vores metaforer. Vi lærer børn at navigere efter et papirskort i en GPS-verden. Papirskortet er skolen, lineært, langsomt, tekstbaseret, stift. GPS'en er elevernes virkelighed. Billeder, farver, lyd, rytme og tempo. Præcis som YouTube, TikTok og spil. Det er deres sprog. Det er deres måde at forstå og skabe mening på. Men skolen forventer stadig, at papirskortet er det vigtigste værktøj. Og det efterlader dem dårligt rustet til den verden, de faktisk navigerer i. For skolen i dag ser næsten ud, som den gjorde, da vores bedsteforældre gik i skole. Samme bord, samme tavle, samme forventninger om, at koncentrationen ligger nede i teksten. Men børn og unge lever i en senmoderne, digitalt accelereret samfund, hvor billeder, lyd og interaktion er deres første sprog, ikke skriften. Så hvordan kan vi forvente, at de lærer bedst ved at sidde stille ved et bord og læse en bog, der er skrevet i en helt anden tid? Det er ikke fordi eleverne ikke vil lære, men rammerne passer ikke længere til deres måde at være i verden på. Koncentrationsevnen har altså ændret sig. 33% af elever svarer aldrig, når de bliver spurgt, hvis du bliver forstyrret i undervisningen, kan du så få koncentrationen igen? Tænk over det. En tredjedel giver op, når de mister fokus. Og næsten 23% svarer aldrig til, at de lærer på en måde, de gerne vil. Det er ikke børnene, der er noget galt med. Det er modellen. Og så står vi med spørgsmålet. Hvorfor betragter vi de svære, teksttunge materialer som mere værdifulde, end noget børnene faktisk kan relatere til? Hvorfor bruge 4 siders tekst, når en emoji-beskrivelse kunne åbne for forståelsen? Hvorfor ikke analysere aktuelle TikTok-clips eller billeder, som eleverne allerede forstår som tekst? Multimodalitet er ikke lavere niveau. Det er et nyt sprog og et stærkt et. Så hvad vil vi? Vi vil have en skole, hvor eleverne lærer at læse ord, men også billeder, lyd, tempo, retoriske virkemidler, digitale tegn og alle de multimodale udtryk, der fylder deres virkelighed. For hvis vi bliver ved med at træne papirskortet, mens verden navigerer med GPS, så mister vi eleverne. Men hvis vi lærer dem begge dele, så lærer vi dem ikke bare at læse, vi lærer dem at forstå verden. Vi skal ikke afskaffe bøgerne, men vi skal udvide
deres literacy-begreb. Tak.